Deutschland. Goddag og velkommen til Mongo TV. Jeg er John, en gammel YouTuber. Yes, I har lagt mærke til mit telt i stuen. Jeg har sagt mange gange, det er for lille. Det er sådan et Outwell-telt, Cloud 3, som også kostede sådan 1100 kroner. Det er min køletaske for i dag. Det er sådan Cloud 3 telt Outwell. Men der er et 4-personers telt, som er 60 cm bredere og 5 cm højere. Og den her apsis, den er så også en lille smule større. Det er klart, den bliver så også 60 cm bredere og det bliver lidt længere. Så det er næsten før man kan sidde med sådan en lille campingstol. Yes, ja, man kan ikke købe den her footprint. Det er sådan et underlag. Det kunne man godt købe til det her Cloud 3. Det er sådan et ekstra vandtæt underlag. De er så bare ikke til Cloud 4 og 5. Jeg har fundet på internet, og jeg købte England for 250 og 120 kroner i porto. Det var sådan lidt hul i hovedet. Det var næsten 400 kroner. Jeg har købt via min PayPal-konto, og det er sådan footprint til Cloud 4. Så tænker jeg, hvad ved du hvad, nu kører vi så simpelthen bare et nyt telt også. Sådan et Cloud 4 telt. Yes, det her telt står heller ikke helt inde ved væggen, kan jeg se. Yes, det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke lige rykke det. Ja, det kan jeg gøre med mine fødder, yes. Men jeg har simpelthen købt det nyt. Outwell Cloud 4 telt til 1100 kroner med fragt, og jeg købte det der footprint, som jeg kan købe i Danmark. Og jeg købte i England et helt andet sted, det der Outwell telt at købe i Danmark. Men der er også en footprint, sådan en bund til på udlandet, som jeg har købt næsten 400 kroner. Og så købte jeg det her til, det er altså betalt med min Mastercard på min kassekredit. Ja, fordi jeg har altså så mange penge, jeg har kun overført 2.000. I går til mit bankkonto, jeg også lige havde nogle lidt kontanter, da jeg spiste pizza, så... Det jeg brugte min kassekredit, og så tænker jeg, ved du hvad, nu køber jeg så simpelthen det der... campingbord, Outwell campingbord, jeg oprindeligt vil have. Det er en af de største. Outback campingbord, det koster 1600 eller andet på på selve Outwells website. Det er sådan et lidt bambu, jeg kan vise dig lige om lidt. Men det kunne jeg få for 1300 eller andet et andet sted. Så det har jeg simpelthen også købt på på min kassekredit. Så det var lige 2400 kroner. Plus der er altså lige 3.000 jeg har brugt, plus jeg har brugt 20.000 kroner til bare de kan 3 gange 1.000 kroner, næsten til kan 9.000 til kamera, så har jeg altså købt rigtig mange penge nu. Vi er oppe om nær 25.000 nu jeg har købt, og nu stopper festen altså også. Men jeg får så et større telt nu, jeg ved ikke om det er fantastisk større, men det er så det største telt jeg kan have stående i min stue, hvis jeg selv skal kunne være her også. Så jeg ved så ikke lige om det der camping, jeg tænkte mig, at det der campingbord skulle stå langs væggen der. Det ved jeg så ikke, når det er 60 cm, men det finder jeg ud af. Yes, men det er så det telt, jeg ønsker mig. Det er som sagt kun et kilo større. Jeg tror godt, jeg kan slå det op alene. Det er sådan et kuppeltelt, så det kan altså stå altså selv uden man putter pløkker og sådan noget. Det kan de altså ikke. Jeg var nu helst haft sådan et telt som det her, der hedder Earth, som sådan en kæmpe apsis, man kunne sidde. Men de kan altså ikke stå af sig selv, hvis de skal stå op på et stuegulv. Men nu er det jo ikke meningen, at teltet skal stå på et stuegulv. Men de kan så faktisk også stå på en gymnastiksal, eller de kan stå på asfalt. Det er faktisk, man er hjemløs og har sådan et kuppeltelt, så kan man også stille det op alle mulige steder, ligesom jeg har gjort her. Behøves man altså ikke at finde noget græs et eller andet sted. Man kan også, bare det man ligger i teltet, blæser det jo ikke sådan væk. Yes, det er simpelthen det telt, jeg har nu. Cloud 3. Vi kan lige kigge på det for sjov skyld og lige se målene på det.
Yes, det er 1,80 meter i kabinen, 2,10 meter lang. Der er det andet også. Man kan prøve at se målene af... Yes, det suger som om, at hele teltet kun er 2 meter bredt i stuegulvet. Det ved jeg ikke, det kan også godt passe, der er det, at det er totalt 2 meter bredt. Men er det 1,80 meter og 2,10 meter, der er det også, og så apsisen er 1,10 meter. Det er den selvfølgelig ikke, den er selvfølgelig længere. Der er specifikationer. Yes, den vejer 5,2 kilo. Den anden vejer også 6,1 kilo eller 6,2. Og, yes, men det er så for småt. Skal man til at have borde og stole og alt muligt, og også skal sove to mennesker, så er det altså for lidt plads. Så. Og jeg har altså også en stor stue. Jeg kan ikke have det allerstørste. Det her, det er det største Cloud 5. Det køber, har jeg så ikke købt endnu. Det kan jeg altså ikke have i min stue. Men det her Cloud 4 har jeg lige købt, det kommer så en gang i midten af næste uge. Og det fik jeg til cirka 1100 kroner. Yes, det er 2,40 meter. Det er så 60 cm bredere. Og samme længde, 2,10 meter, der er det. Så den er så 10 cm længere i apsisen, men der er sådan 5 cm højere også. Yes, den vejer et kilo mere. 6,2, så... Men det andet 5 personer, så er vi oppe i 10 kilo. Så springer den altså meget fra 4 til 5 personer. Så springer den fra 6,2 kilo til 9, eller andet. Så det er nok noget. Jeg kan sikkert godt stå der 5, men det her er også fint telt til at 4 personer. Der er selvfølgelig ikke ståhøjde og alt muligt. Ja, yes, ståhøjden er 1,35. Og... Yes, det er så 2,60 meter. Den er så 60 cm bredere end nu. Det her bord er 60 cm bredt. Så det bliver et telt, der kommer sådan ud til her. Det kommer helt ud til, I ved du hvad, det kunne da så godt lige stå så. Det her 50-60 og det der campingbord, der bliver ikke meget plads. Men teltet går jeg også ind af, så bare jeg kan gå sådan her med mine fødder. Jeg kan jo godt gå helt ned, der skal bare lige være 10 cm. Men det telt kan jeg jo også bruge til at sidde og optage video ind i. For eksempel det her campingbord her. Kan man skrue benene af her, så den bliver lavere. Det kan man altså godt sidde med sådan en lille stol her. Ind i teltet med sådan et campingbord. Man kan også få smartere camp. Nu køber jeg altså ikke mere. Nu har jeg altså købt for 25.000 kroner. Det er helt hul i hovedet. Jeg har altså ikke fået særlig mange ting. Nej, men der kunne man have sådan en lille campingbord med to stole. For eksempel som ligesom det der bord. Man kan selvfølgelig godt få et afvældet lille bord, ligesom det der. Bare størrelse og et bedre kvalitet end muligt. Det koster så bare 600-800 kroner og sådan ting. Det kan vi kigge på. Men det køber jeg altså ikke. Det ved jeg ikke. Det kunne jeg selvfølgelig også godt købe. Og det gør, nu synes jeg, at festen stopper lidt. Nu stopper festen altså. Nu kan jeg da godt lige måle for sjov skyld. Hvor bred jeg lige tager kameraet den vej her, fordi jeg går over ved at tabe, om jeg har det problem med min short, så jeg har ødelagt elastikken. Så jeg ikke står og måle, jeg er ved at tabe min bukser der. Ej, så meget jeg kan selvfølgelig godt lige holde op her. Bordpladen er 45 cm bred og yes, 60 cm lang og 45 cm bred. Yes, og så kan man stille den her. Den her kan stilles i to højder, man kan skrue benene af her. Så 60 gange 45, det kunne man godt finde sådan en lille bord. Der er der, men jeg kører altså ikke mere nu. Jeg synes, nu stopper vi. Så er det 600-700 kroner. Vi kan da godt se, om der er noget. 60x45, selvfølgelig er der det. Yes, teltet har jeg købt. Og hvad er... Borde. Møbler, det er selvfølgelig det dyreste borde. Men det er altså et, der kan holde til 80 kilo nu.
Jeg har ikke fået købt nogen af de her stole her, men der er nogen her til 1000 kroner stykket. Altså den her, det var den her, jeg tænkte mig at købe til 560. De kan holde til, til 150 kilo. Vejer 5,2 kilo, og vejer kan holde til. Men der er nogen, der er smartere, som selvfølgelig koster 1000 kroner. Som er måske hellere vil købe. De er sådan længere nede der. Kan jeg ikke lige finde nu. Det er de store, jeg har købt. Det er de mindste. Men de findes også med en høj ryg. De her, de vejer kun 2,2 kilo. Nej, 2,3 kilo vejer de her. Sædehøjde 33, holde til 120 kilo. Men jeg vejer så 125. Så med en normal en på 100 kilo kan jeg så godt sidde. Det skal nok være under 100 kilo. Der står maks 120, så kan jeg på 100 kilo kan vel også sidde på det her. Jeg vil ikke gøre det, fordi jeg nu har lige købt den. Jeg vil ikke ødelægge den. Så jeg vil godt ned på 115 før. Men de findes også i en høj ryg. Som også jeg skal købe to. Det er for eksempel den her. Det var 2,3. Så var jeg den her, så det var 600 gram ekstra. Nej, den vejer så kun halvt kilo ekstra, og sædehøjden er så, den var lige 1,5 cm højere. Det tror jeg var en bedre stol, den er lige de der 1,5 cm højere over. Ja, det er selvfølgelig ikke meget. Og den er 1 meter og 5, 1 meter og 1,5 cm. Vejer halvt kilo mere. Skal se hvor langt. Jeg tror det var 77 cm i ryggen. De her, de kan så stå på langs, ja, den er 77. Yes, de der store cykelvogne, de er 88 cm lange i kassen, så de kan godt ligge på langs en cykelvogn. Det kan de andre så ikke, så. Yes, det er de der sæder. Jeg har købt en af dem. Nej, det er nok den her stol her. Jeg tænkte på, den kan også holde til 50 kilo. Nej, 150 kilo. Ja, det var 5,7 kilo og kan holde til 150 kilo. Og vejer 5,7. Det vejer faktisk ikke mere. Det vejer jo 0,5 kilo mere. Og den anden, så er der også en af med lang ryg. Med en høj ryg. Også til, den vejer så 6, også 150 kilo, 47 centimeter. Yes, den er faktisk lige så lang. Den der lille klap sammen stol, den der ministol med høj ryg, var altså 100 cm tung. Den er faktisk kun 1,5 cm længere pakket, så der er ikke sådan en kæmpe forskel. Så det kunne man, ja, det er så 6 kilo stykker, så det var bare at have en god stol med. Yes, der er så også denne her. Jeg ved ikke, hvad der er. Der er den her Grand Canyon. Jeg ved ikke, den kan også holde til, den er så lidt kortere en meter, 6,2 kilo. Det er så nok topstolen, justerbar nakkestøtte og 7 positions. Det har den anden så ikke måske. Den har ikke, jo den har også, den har så måske ikke de der 7 positioner. Jo, det har den det samme. Jeg ved ikke, hvad der er forskel på de to. Det ligner sådan meget hinanden der. Yes, jeg beklager meget, hvis mit kamera ikke står sådan lige helt. Jeg skal huske at kigge. Yes. Men jeg købte, ja, det er det her, ja, det er det, jeg siger. 1000 kroner. Jeg gør det altså simpelthen ikke nu. Det er altså simpelthen 1100 kroner. Nu, jeg køber ikke mere nu. Det er jo sygt mange penge. Altså, den er 50, det er sådan en lille bord, det er så bare lige 5 cm, det er samme længde, ja, der er 5 cm, den der er 60x45, den der er 50x65. Sådan et bord kan det være, den kan stilles i tre forskellige højder, 44, 53, det tænkte på, man kunne godt sidde med to, så det er jo nok sådan et bord, jeg skal have, ja. Og også en lille taske her, og man kan stille det her bordben, når man stiller. Men det gør vi så bare ikke nu, det er altså 1100 kroner. Og den er altså den er rimelig lang, 65, så. Men der er også andre, koster el. Det er den der, jeg tror, jeg har købt her.
Yes, koster XL. Det er den her, jeg har købt bare til 1300 et eller andet. Det er altså et stort bord. Max belastning. 80 kilo. Den vejer så 10,8 kilo. Og den er pakket 70x77. Det er faktisk, den kan godt ligge i en sådan... Kassen på en stor cykelvogn er 88 cm lang, og så 58 eller 61, du kan prøve hvad for en cykelvogn man køber. Så den kan godt ligge på langs, den der Christiania brede høje cykelvogn, den er 50 cm, så man faktisk kun stikker 20 cm ud. Så det her bord kan faktisk godt ligge nede i sådan en Christiania cykelvogn, det kan den også i den anden en, der er siderne bare 35. Jeg tror, jeg skal have den der Christiania cykelvogn, fordi den er 61,5 cm bred. Den anden, den er 58 og 35 cm høj. Christiania cykelvogn er en halv meter høj. Det gør altså, at det ligger mere stabilt. Sådan ting, den stikker kun 20 cm op. Yes, det her bord har jeg købt. Det var sgu mange penge. Yes, det er sådan klap sammen. Det er så 10 cm bredere, det her. Yes, det er altså sådan et bord, der bliver sådan her, så jeg kan lige huske, hvor langt det var. Det her, det er 1,20, og den er så, ja, det er sådan et luksus campingbord. Det skal jeg bruge til Monko TV også. Yes, den er en meter, og det er også rigtig højt, 70 cm. Den er 30 cm længere og 10 cm bredere. Yes, det her bord vejer kun 3,3 kg, så det er jo meget mere stabilt bord. Jeg kan så nok ikke have, jo jeg kan godt have den her min cykelkasse, den kan så bare stå sådan på ligge, den kan ikke stå på højkant. Den kan ligge nede med cykelkasse måske, den er nok måske lige et nummer for stor. Jeg mener på den smalleste side, 70 cm, kan godt komme ned med en kasse måske, og så kan den ligge sådan på skrå. Eller ikke, men jeg sådan set tænkte mig, at den skulle stå her. Ja, det her bord vil være fint til at lege Monko TV, bare hurtigt sætte op. Det vejer altså kun 3,7 kilo. Det er altså lidt mere handigt at stille op. Jeg kunne så stille det andet, det der dyre bord, der kommer, kunne jeg stille her. Og så smide de her ud her. Men altså, selvfølgelig, nu kommer der også det telt, der er 60 cm bredt, så er det måske meget godt, jeg har et smalt bord her. Yes. Måske jeg skulle bare lade det her stå, fordi jeg skulle bruge det andet bord, det der 1,5 meters bord. Kunne det så også stå her? Yes, det må jeg finde ud af, men jeg har så købt sådan et større outdoor-telt. Jeg kunne også tænke på, at jeg kunne bruge det til at lave TV, Tomoko TV indeni. Når jeg sidder, hvis jeg ikke kan lide at gå og filme i mit hjem, så kunne jeg jo gå ind i et telt og sidde. Jeg har jo også en olielampe, jeg ved bare ikke om det er så god idé at have sådan en olielampe inde i et telt, inde i sin stue her. Altså hvis man nu kommer til at baske, hvis det nu vælter, er det altså ikke særlig godt, og jeg står inde i mit hjem og har sådan naboer og sådan ting. Så det tror jeg så, jeg skal lade være med at gøre, så længe teltet, så skal jeg ikke bruge petroleumslampe ind i mit telt. Hvis jeg nu er uheldig, og jeg kommer til at rykke på bordet, den vælter ned på gulvet og gå i lille. Der går nok rimelig ilde hurtigt det her. Yes, god lørdag aften. Jeg vil holde videoen under 20 minutter. Men der er så telt, bare det ligger og laver selvfølgelig video om, hvordan jeg pakker det her ned. Det skal pakkes rigtig ned den her gang. Og jeg laver selvfølgelig også en video, jeg sætter det større telt op, og når det der bord kommer. Yes, god lørdag aften herfra, og cut.